godt. Men Der fik vi den der. folk står og kigger på plakaterne. Jeg vil gerne se, hvad der er på Ja, plakaterne. jeg kigger også på den der. Jeg kigger, øjnene drages, men der er ikke noget, vi får ikke noget stimulation. Man kan også godt lave sådan et eller andet, altså nu er der også sådan bøger på alle bordene. Man kunne da godt lave en kombination af lidt, hvor man gør opmærksom på netop det der samspil mellem de bøgerne og det digitale her. Ja. Altså for eksempel, hvor man, ja, det ved jeg ikke, stiller billeder op. Ja, jeg tænkte sådan, iPads op med e-bøger på, så kan man hele vejen rundt og sådan, det er da kan du vildt lege smart. eller- iPads, der står, og så kan man bladre igennem. Ja, det har man sgu nok ikke råd til. Nej, det har man ikke. Og heller ikke til at stå fremme på den måde, så det bare men kan jeg blive... tænkte sådan, man kunne da godt sådan noget med et eller andet sådan, vise nogle film, hvor man tænker, det er en folk, folk gerne vil se. Og så netop skrive med stort eller andet, disse kan du også låne gratis på bla bla bla. Ikke? Ja. Hvad er det her så? Digital. Hvad står der her? Digital københavner. Gratis kurser. Den snupper vi nu. Ja, så er der borgerservice der. Det er det samme, og det her, det er så... Gør det. Jeg tænkte på, om vi skulle lave, eller det ved jeg ikke, om vi skal, når vi fremlægger, lave sådan det der med, at hvor vi laver en, hvor vi lige nu der